Nej, jeg har tænkt mig at lave et bevis for, hvordan man regner annuitetsopsparing på man ud. Og som I kan se, så ser den sådan her ud med AN plus, B gange den her form her. Og for at tage udgangspunkt skal vi sige, at A i 0. termin, der er endet her, det betyder termin. Det vil jo sige, at der ikke er blevet lagt nogen indbetaling ind, og renten heller derfor heller ikke kan tilskrives, så det er lige ved 0 kroner. Så har vi i første termin, hvor vi givet ydelsen, så samler B heroppe, så går vi videre til anden termin, hvor man kan sige ydelsen gange med renten plus 1, da vi skal have det i form for termin, omsat til en form for termin plus ydelsen her. Så går vi videre til tredje termin, som er det samme som at sige tidligere her, A2 gange en ny rente til den foregående ydelse her, plus en ny ydelse, som vil være det samme som at sætte det i anden her, det første stykke her i anden, for A2, og så skriver det nye her. Og så vil det gå med at være sammen med det her, hvis vi kommer til fjerde termin, til fjerde termin, hvor stykket for A3, og så skriver den ny, så skriver den noget ekstra rente her, plus en ydelse, så vil komme til at se sådan her ud, og med sat i tredje, og derefter i anden, og til sidst en ydelse. Og for at få det til at passe som et generelt regnestykke, har vi sagt A i AN, altså beløbet efter terminen, har vi sat det ind sådan her, som vi kalder første ligning, som vi sætter et minus, så vi tager jente minus 1, da vi først får ydelsen renten her efter første termin, og derfor siger vi 1 minus 1, og senere hen minus 2 og minus 3, da den hele tiden kommer ind senere i forhold til da vi fik den første ydelse. Ja, det er ikke lige hvad skete der. Sådan der. Så altså til sidst vil vi komme til at se sådan her ud med plus y til sidst. Ja. Så får vi den gode idé, at vi simpelthen sætter parentes 1 plus r, parentes på begge sider af lighedstegnet. Og jeg kommer til at se sådan her ud, en gange ind i parentesen her, og så vi får parentesen her til sidst og efter ydelsen, sidste ydelse. Så den kommer faktisk til at blive helt lige sådan. Jeg ved ikke, der er en fejl her. Det står der. Sådan der. Ja. Og som man kan se, har vi fjernet det første minus her. Da det nu passer med, at da vi har fået ganget ind i parentesen her på den anden side, så er det derfor godt skal tillade at fjerne det første minus her. Og nu får vi så den anden gode idé, at trække begge ligninger fra hinanden, så vi kan komme frem til at udregne formlen her. Det kommer til at se således ud, at A N de bliver minuset i begge to, og kommer til at se sådan her ud i en lang stykke med de her punktummer, der bliver fokuseret, at det fortsætter ud af, indtil det kommer til det her stykke. Altså det bliver sat ud i en lang køre. Og ja, som vi kan se her, så bliver jeg ved ikke, det er en fejl, det behøver vi faktisk ikke. Men som vi kan se her, så får vi det sidst sådan her, at AN gange
i parentesen her 1 plus r minus an, da vi har an for den anden formel. Fra den anden formel til anden ligning havde tidligere lige med u gange 1 i parentesen her, så i anden så vi til minus u, som er lige med som er jo vil være det samme som med det her. Det er jo det samme som det her, da a gange 1 vil være det samme som an plus an, og så an gange r. Så vi egentlig kommer frem til at an eller an gange r, det er det samme som det her. Så den her side er lighedstegnet. Og som vi kan se, så har vi ydelsen her ganget ind i ydelsen her til gange ind i den her 1 plus r. Det skal, ja, som sagt, vi har taget det, og på den anden side her af lighedstegnet kan I jo se, at vi har det stående som sådan her med minus y til sidst. Og det har vi jo fordi for den foregående, som sagt, her der har vi et minus y tilbage her, som vi ikke har på den anden side af første ligning, og derfor kan den stå som sådan her. Og hvis jeg så sætter den i en parentes, vi har gjort det herovre, kan det være som samme som at sige minus 1, da når vi ganger y ind i den her parentes, bliver det i princippet til minus b, eller minus 1. Så det er i princippet det samme. Og så vil vi komme frem til at have det stående sådan her. Og vi vil jo gerne isolere an. Så for at få r'et væk, så kan vi sige, skal vi dividere med r'et på begge sider. Og det resulterer i, at vi kan få r'et væk her på den her side, så det kommer til at se ud som der gjorde lige overstående heroppe med r stående her til sidst, som dividerer, og vil yde gange ind i parentesen her med i ende minus 1, og vi skal så sætte de her to parenteser ind her, bare for at symbolisere, som den stod. Det vil være det samme, da det vil have samme indvirkning som før. Så hvis den ikke havde været, da den nu kan vil stadigvæk komme sammen til samme resultat. Så det er egentlig bare en form for skønhedsdetalje, kan man så sige. Så vi kommer frem til, at den i sidste ende vil komme frem til at bevise, at det her er helt det samme som den her bevis her, vi har haft i gang af hele tiden. Så det er simpelthen sådan, at beviser, hvordan annuitetsopsparingsformen den virker.